Instagram. Så er vi behind the scenes. Så er vi fandme live, og nu er der også lige en message til vores Instagram-folk. Velkommen til Ytringspligt podcast. Det er tak. os, Lars og mig. Lad os så folkens, vi er en lille smule forsinket, men vi er her, og det er og det er fantastisk. Vi har masser af ting på programmet i dag. Ja, det har vi en del ting. Vi har en del ting på programmet i dag. Og, øhm, men først jeg er jeg næsten nødt til at komme ud med noget gale i forhold til, hvordan struer bliver brugt af politikerne til at sabotere privatbilismen. Så det tager halvanden time at komme fra den ene ende af stror til den lidt anden ende af struer, hvor det burde tage omkring 20 minutter. Lad os bare være helt ærlige. Vi har jo to øh, podcast der er fuldstændig identiske til hinanden. Vi ja. har et på Nørrebro og et i Struer. Og vi er jo øh, taget til Nørrebro-lokalet i dag. Det er vi nemlig. Og, øh, og synes der er til synligheden nogen... Og Frederik og company, øh, hans børn, skulle åbenbart løbe sig en tur og det skulle gå ud over rigtig mange mennesker ikke bare mig jeg kunne se andre der var temmelig øh, sådan lidt frustrerede <laughs> eller bare sige det sådan over at selv gode mennesker i Hejvis veste viser folk rundt i cirkler i det indre København ja. Ja. hvordan var øh, hvordan var trafikken i, øh, i i det indre København i dag ja på alle de gader der var spærret af der var der jo ikke nogen trafik men øh, på de alle, alle de gader vi andre kunne køre på der øh, der var det lidt håbløst jeg ved ikke, om der er nogen nyheder om det, men uh, det er i hvert fald min egen oplevelse. Jeg, fik en, jeg mener øh, jeg... stror. Alle de gange, jeg ser København, mener jeg stror. Jeg fik en talebesked fra dig for en time og seks minutter siden, og vi har lige sagt hej hi til hinanden for fem minutter siden. <laughs> så det er i hvert fald taget en time at komme igennem <laughs> ja. til, øh, til den her. Øh. Ja, men altså fik du så set nogle af de her celebrity, jeg fik... royal people? Nej, jeg fik set nogen i baggrunden, øh, så altså langt, langt væk, der kom Vildt. løbende i sådan nogle grønne Royal Run trøjer. Vil du kunne sige, hvad de hedder? Prinseflokken. Nej, jeg, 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 ved godt, at han har en masse børn, men jeg... Åh, hvem, er det ikke Alexander? Er det en, Nej, det vil jeg vide. Nej, ja, det er Alexander. der ikke. ham, der er model. Ham, der er model? Ja, jeg, jeg, ved det ikke. Jeg føler absolut ikke med. Jeg er ikke segmentet, der følger med i nogen som helst form for royale nyheder. Jeg ved det heller ikke. Men, øhm, men hey, skud ud og velkommen til, øh, tilbage. Og dejligt, at I alle sammen er med. Titlen i dag hedder Fremtiden for LGBTQIA2. Og det er, at vi, lavede, at vi snakkede lidt om det sidste gang, efter vi havde lavet afsnit, at vi skulle lave et om normstormerne. Normstorm det kommer vi til få et tidspunkt, men det er ikke det her, det, det er ikke det her, det handler om i dag. I dag der har vi en hel uges nyheder, som er fuldstændig BMLM og Gaklak og så Normstormerne, de må lade sig vente på. Men, men for at blive ved dem, altså det er men de her, det her... Men vi kommer ind over QB... Så det er lidt det samme, men på. de her de, Normstormerne for lige at lige opfriske for folk, det er dem der får skattepenge for øh, altså for lov til at indoktrinere folkeskoleelever i, i venstre. Venstre-ekstremistisk ideologi. Øh, og og du, jeg kan huske, du sagde, at hvis de havde noget undervisningsmateriale ude på skolerne, så det kunne, man kunne finde. du godt få fat i det. Det kunne være meget sjovt, fordi det kunne man jo ikke få agtindsigt i, hvad de egentlig går og fylder i hovedet på uforvarende børn for skattepenge. Ja, så der er mange ting. Men uh, på programmet i dag står der blandt andet noget i forhold til Mjølnerparken, der bliver sat til salg, da radio har en hyldemorsom morsom artikel omkring det. Der er lidt uh, en regering, der skal deles på midten. Måske til næste omgang, hvis man har lyst til det, så er der Johnny Depp versus Amber Heard, øh, Amber Tørt, øh, Couch, Couch, Couch. Har du set det ret sagen? Nej, jeg har prøvet at følge så Kouch. lidt med, som jeg overhovedet kunne. Øh, der er noget øh, YouTube, der får bøde for noget. Netflix, der ikke længere gider at lave ting i Danmark. Men det kan være, øh, og og af ting. Det kan være vi skal starte med Johnny Depp-sagen. Det ved jeg, at det har været et, øh, et hit på internettet. Jeg har også set mange af dem. Øh, mange af de øh, retssager, der. jeg synes faktisk, har været en... det har været en øh, det har næsten været sådan en ting, man har møde, kunne mødes omkring. Det er ikke så tit, der kommer noget i tv, som man kan mødes omkring eller snakke sammen omkring. Og mm. alle folk, hvad folk hver deres niche, man ser til. Men lige det der, der var alle havde en mening. Jeg er, jeg er i syv sind om hele det setup, med, fordi det er jo ligegyldigt. Altså, bevares det der sjovt det er kulturelt er fænomen ikke, det er, det er i forhold til, situation. til, til, til MeToo og sådan noget, kommer du ind på lige om lidt. Det er dit argument. Ja. Men øh, i forhold til øh, de Slain Maxwell-sagen og det der øh, børneseks på en ø og sådan noget, det, det fik ikke nogen øh, pressebevågenhed til synligheden. Der måtte man ikke være med inde i, øh, i retssalen. Men sådan en relativt ufarlig sag som den her, den er blevet sådan volddækket. Så jeg, jeg får lidt lugten af brød og skuespil, når jeg øh, følger med. Hvad betyder altså at det, lugten af brød og skuespil? Det er, at øh, det er en belejlig sag at få folk til at beskæftige sig med, så de ikke beskæftiger sig med andre ting. Det er sådan uh, ligesom uh, de gamle kejser i rom, hvis de bare kunne få folk til at se gladiatorkampe og, uh, og og dramaer uh, i sådan den uh, lokale biograf. Hvad var det nu, det hed? de der runde ting med sæder, man kunne sidde og se på um, Amfiteatre. Så kunne de sådan ligesom ja. uh, tøjle folk og så tænkte folk ikke så meget over at de måske var utilfredse med hvordan styret det, uh, forvaltede alle mulige ting. Så du tænker det er i virkeligheden The Lizard Pebble. Og øh, Frimurlogen og, øh, og, og ham er uh, Jeg prøver at komme på nogle af dine øh, øh. er, er vi over i uh, World Economic Forum? Ja. Er det Klaus Swab, Det var du han, tænker jeg har prøvet på? på? <laughs> ja, hold kæft, jeg man er ja. her. Øh, hvad, men tænker det er dem, der selvfølgelig har fået sat det op til, at de her to skuespillere kan ka dyste, så man slipper for at skulle tænke på Giselle-sagen? Nej, jeg øh, tror ikke. Altså, jeg er jo ikke konspirationsteoretiker og, på og, det så jeg tror ikke, de har orkestreret det, men jeg tror bestemt ikke, de er kede af, at folk beskæftiger sig med ting, grøn. der ikke øh, sådan i virkeligheden betyder særlig meget. Sagen om Johnny Depp og Amber Heard, sindssygt spændende. Jeg vil helt klart anbefale, at man lige sætter sig ned og lytter til øh, seks, gange, øh, seks timer gange seks uger. <laughs> øh, fem dæmon. Æ, jeg synes, det har været spændende. Og nu er det sluttet af, og jeg synes, det er øh, på sin plads, og den er rundet af på en god måde. Og vi har kommet på det før, vi kom på det før, der var en retssag, hvor vi lyttede til, det var nogle år siden efterhånden, to år siden, vi lyttede til det der bånd med hende, der råber og skriger. Og, oh ja. og nu er det jo kommet frem, at hun har pøllet på hans seng. Det er kommet frem, at hun har... Også, nu giver det der memes, jeg så pludselig mening. Ja, hun har øh, hun, har, øh, hun, har, øh, hun har været voldelig over for ham, og han har ikke været voldelig over for hende. Hun har øh, make -uppet sig selv på en sådan måde, at øh, det ser ud som om, hun var blevet angrebet af ham. Men på samme dag har hun også ikke været bruises. Hun, hun har, er som Wolverine, hun kommer så hurtigt. Hun kommer, ja, hun kommer så meget, meget hurtigt. Hun øh, kan rigtig godt lide øh, svampe. Øh, hun kan rigtig det godt... Hvad for nogle slags svampe? Sådan nogle hal hal hallucinationssvampe. Okay. Og, øh, og, så er, og, så, øh, og så sagde en af, af psykologerne, der har været hendes psykolog, siger, at hun har daddy issues. Der er rigtig mange spændende... Og det er også en, en spændende diagnose af faktisk daddy issues. Øh, men kort og langt er... Er det en egentlig diagnose? Bare som du har daddy issues? Nej, det var kommet tid, hun på. Æh, men kort og langt er, at der har været simpelthen så meget drama, der har været helt vildt spændende. Johnny Depp, han er blevet... Øh, det, er hele var i hans favør. Og øh, Amber Heard, hun er en tørt. Øh, og, øh, og, hun skal give ham 100 millioner kroner. Og hun kommer nok ikke til at være med i en ny Aquaman-film. Det er jo ja, de klippet lige, øh, ud. Det er jo sige, de ud. De havde, havde skåret hendes rolle hele vejen ned til 10 minutter. Hun er jo sådan... <laughs> det er, du ved, nummer to, hun er den strong, uh, strong woman karakter Så har de skåret ned øh, til 10 minutter, fordi hun ikke havde nogen kemi med, Jason Momoa Og nu skal de den helt ud H Havde hun Medgivet. et forhold til ham? Var det ikke noget med det? Jason Momoa? Nej, det var måske De kan ah. vist ikke så godt Jeg tror ah. Han har jo været inde og follow uh, Johnny Depp på Instagram Så det er sådan silent uh, support uh, uh, uh. Ja. Så øh, nej, nej, men øh, Ja, hvad var det vi skulle ind over den sag? Det var sådan set en Jo, her, det vigtigt? Her, her, her er det spændende Her er der helt grunden til det Det er fordi at hele verdens presse har været ude og så sige, at det her det er et slag tilbage for MeToo-bevægelsen. det her det er, hvor jeg synes egentlig, at det er meget spændende, at folk bliver ved med at referere til det her som en MeToo-sag. Fordi ja, det er, så, er jo en slags MeToo, det er sådan en, en bare en kvinde, der er gerningsmanden. Ja, men det er jo ikke sådan, at det er blevet portrætteret indtil videre. Det var jo seks år siden, de var gift. De var gift i 15-16. Prøv at forestille dig, at være gift i et fucking år. Og så, og så brugte to år, så, på ja, 6 år på retssager. Ja, seks år på retssager, eller hvor meget nu efterhånden er. Uh, men, uh, men der bliver snakket om at det mitus er, MeToo's, men der var ikke nogen mitus, det er jo meget interessant. Der er ikke nogen andre der er kommet frem og så sagt. Han har også været tavlig over for mig ikke en eneste person der er kommet frem og så sagt. Der er folk der har sagt at han var lidt uh, arrogant nogle gange eller folk der har sagt at han var rigtig glad for for coke og og, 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 og whisky og sådan noget. Øhm, men der er ikke en eneste der er trådt frem og så sagt. Så du mener at kvinder er blevet mere tilbageholdende med at sige ting, nej. fordi de så hvad der skete med uh, Mrs. Miss. Overhovedet Hurt. det jeg mener. Det jeg mener er at hun er den eneste der har min pointe er bare at man kalder det for en MeToo-sag, men MeToo-sager er vel et spørgsmål om lad os sige ham der hollywood han hedder, Weinstein. Weinstein. Ja, at, yeah. han, øh, at der var mange der trådte frem og så sagde det er jo det også mig og det er jo også mig og det er jo også mig og det er rigtigt det MeToo sager det her, det er jo bare en, altså, to narcissister, der kæmper i en retssag. Så jeg synes, det er underligt, at man kalder det for en MeToo sag. Og Danmarks Radio har blandt andet også øh, en artikel, hvor de siger, sagen mellem Johnny Depp og Amber Heard er et øh, tilbageslag for MeToo, men bevægelsen bliver ikke lagt i den her sag. Vi har det bare sådan lidt, det har intet med MeToo-bevægelsen at gøre. Altså, det havde det til at starte med, fordi at, at, det var det, det hele gik ind under. Men jeg ser det her som en rigtig god mulighed for, at man ligesom begynder at brede det ud, så MeToo-bevægelsen kommer til at være mere, håber jeg, i forhold til MeToo's. Altså, at man er flere, at man lige pludselig har 40 kvinder, der siger, hey, Bill Cosby og Druggy Druggy og sådan noget. Ikke, at det er bare er en øh, mm, skuespiller, der laver ballade. Ja. Yeah. Du har ikke så meget at til til det jeg har, jeg har ikke så meget virkelig til uh, Amber Heard -Johnny. Jeg synes han er en meget sej, sjov karakter Han er Der helt meget sikkert sej, sjov. har uh, Ligesom påtaget sig noget af Den der William S. Burroughs uh, Attitude Altså den, den han spillede i uh, Hvad fanden han hedder Fear and Loathing in Las Vegas Var det ikke William S. Burroughs? Du nævner en af de eneste film, der ikke er nogen, der kender fra Johnny Depp. Du, kunne have sagt det det. Edward Scissorhands, og du kunne have sagt Alice i Eventyrland, du kunne have sagt The Pirates of the Caribbean. 21 og Jump du... Street. Ja, 21 Jump Street. God gamle. Ja, nå. No. No. men kort og lang er, hun er en værd bandit, og så behøver vi ikke at snakke mere om det. Nej, okay, det er okay. okay. Har du nogensinde befundet dig i Mjølnerparken, Lars? Øhm, måske, men det er da godt nok ikke så tit, Hvis jeg kan undgå det, så, så holder jeg mig væk fra de steder. Altså, hvis jeg kan undgå at cykle igennem Nørrebro, så gør jeg det faktisk også. Ja, jeg har boet i Mjølnerparken, og øh, det, har været, øh, det har ikke gået helt let for sig. Jeg har været masser af ballade, der har været masser af folk, som har øh, ville mig det ondt. Og, øh, og nu er der simpelthen to af de her karrierer, der er blevet godkendt til salg vi siger at ø, boligselskabet på Bo Vita tror jeg de hedder får lov til at flytte deres ø, deres folk der bor der ja. ø, ud til andre steder i København. Det er der folk der er blevet sure over og ø, en af dem der er blevet sure over det så tænker du tænker du måske, er det. Vel øh, Er det måske en. Nej, nej, det er en, der bor derude. Mm. Og så tænker man måske, at det er en af den anden etnisk herkomst. Nej, det som, er en eller anden. Det var det, det Janni! Det, det var Jani. Det, det var, det var, det var <laughs> Janni, som øh, står til. Og prøv at høre her. Den karé, hun sidder i. Er den karé, jeg boede i. Altså den øh, gårdplads, hun sidder i baggrunden af. Det er der, hvor jeg boede. Jeg har aldrig set Janni. Jeg har set, jeg har været den eneste fucking blege person der rend rundt. Så var der en eller anden i min opgang også. Jeg har aldrig nogensinde set Janne. Det kan være at hun har boet der og, og, og gået ind og ud af andre opgange ved men det er simpelthen så fucking whack at den eneste person som de får en udtalelse fra, det er den ene <laughs> det er den, den ene anden dansker hvide, der, er tilbage, der bor i, i, i midten af, af, af Mjølnerparken. Og hun siger at øh, ja, skal vi se her, hun øh, hun kom til at på, øh, på flere ting. Vi er dybt chokerede, og mange af beboerne kan slet ikke forstå det. Det kan ikke være rigtigt, at man bare kan smide folk ud. Men det kan man altså, og vi synes, det er diskriminerende, siger hun. Og jeg har det bare sådan lidt... Og hun kom til også på, at hun synes, det er et fredeligt område, og man tager helt fejl i, i medier og sådan noget. i en eller anden virkelighed, end vi andre gør. Der er et eller andet i vejen så. Altså prøv at høre, jeg har, jeg har fortalt min, øh, min, øh, min Crazy Knife Guy-historie før. Jeg har fortalt, øh, at der var folk, der øh, solgte stoffer i min opgang. Der var en eller anden fucking psycho, der boede ned under mig, der altid gerne ville lave flyvespark ned ad trappen, når jeg kom gående. Jeg har fortalt om, at de trænede en, en, en kamphund <laughs> Æ, i opgangen, og at nede under opgangen var der en, eller er der stadigvæk en vuggestue, hvor den kamphund fik lov til at spurte frem og tilbage og byde fat i folk. Det er et rigtig skidt sted at være. Det er ikke et sted, som jeg har brugt mig om at være, og jeg endte faktisk med at flytte derfra og være sådan semi-hjemløs i noget tid, fordi jeg hellere ville være i en cykelkælder, end jeg ville bo i Mjølnerparken, det er, så, det er så dårligt, det var. Jeg følte mig så utryg derude, at jeg hellere ville øh, øh, bo meget dårligere øh, end der. Mjølnerpangen er fucking fucking sted. Sorry, Pelle Dragsted, Men. og øh, alle mulige andre folk. Og Janni. Janni, så, hun ligner også en, at hvis hun blev mere venstreorienteret, så vil hun falde ind i den fjerde dimension, eller sådan noget. Janni ligner en, der har været på førtidspension hele sit liv, hvilket er fair nok, hvis man har brug for at være på det. Men det er bare sådan lidt, Janni, for helvede. Det er ikke et godt sted at være. <laughs> det er ikke et godt sted. Altså, ja... Så kort og, lig... og så prøv, jeg sagde det jo også, jeg, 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 program... jeg, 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 ved, jeg, sagde jeg sagde det jo til boligforeninger, så nu skal jeg høre her, og listede alle tingene op og sagde, det her det er altså, hvad der foregår derude, og, øh, og de var sådan lidt, nej, right. siger du det? Er der ballade? Og <laughs> sådan lidt, ah, det ved jeg også godt, at der er. Men ja, ja, så, øh... så folk, der, øh, der hele tiden øh, ville op og slås, og øh, øh, ekstremt utrygt sted Og hold kæft hvor har der været meget Altså i den opgang der Hvor et, nogle gange samtidig Så kunne der jo godt sidde 12 eller 16 Eller 20 øh, øh, kæmpestore Dunjakkede øh, drenge I Drenligt. den der opgang Og de kunne sidde på flere etager af gangen og sig hele vejen op opad Og så kunne de sidde der Og så skulle jeg jo på en eller anden måde snige mig igennem deres hashtag og jeg er meget god til, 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 til så jeg var sådan, hey, hvad så? Hey, godt at se jer. Hey, ej, du sidder lige. Ej, kan jeg kan se, du ruller den. Ej, der skal lige nu. Ja, ja. Du ved, men inderst der var jeg bare slet. Fuck my life. Så, Møllerparken. Øh, Hvem Mjølnerparken. Yes, skal, det sælges til? Nu har jeg ikke læst nyheden selv. Øh, det, ja, det står der vist ikke, men at, de, at øh, Boligministeriet har vist øh, givet øh, lov til, at to af må sælges. Sådan et eller andet. Der er jo alle mulige regler, fordi at det har været en del af de her ghetto-ting. Og, øh, men det kan også være et problem altså Jeg ved ikke hvor mange karrierer der er i Mjølnerpark Men bare det man sælger to Gør jo ikke nødvendigvis At der er nogen der har lyst til at bo der Ved siden af syv andre karrierer, Hvor der er Fyldt med spadsere Jeg kan ikke huske hvor mange der er Jeg tror der er fem tror jeg Men men men, men det, Jeg vil da helt klart at sige Altså det Det løser overhovedet ikke problemet At man sælger det Fordi at folk Pro problemet, problemet er jo mennesker Og ikke bygninger ja, Og ejerformer og sådan noget Men problemet og selvom, selvom, problemet ikke er, er, bygningen, så er problemet stadigvæk, når man har et, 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 et mikrosamfund af folk, som ikke taler dansk. Så der er der meget mindre sandsynlighed for, at de kommer til at være integrervenlige, når at alle butikkerne, der ligger rundt om, er folk, der sælger ting, der taler arabisk. Alle folk, ens naboer ind en, der taler arabisk. Alle folk, der møder, er folk, der taler arabisk. Øh, ude af mit vindue kunne jeg høre børn, der råbte på arabisk til hinanden. Altså, det var ikke... Det, som var... på ferie i Beirut. Ja, det var ikke langt fra i hvert fald. Så, så under alle omstændigheder, meget positivt, at man øh, måske kan... kan, kan øh, jeg, jeg synes jo ikke, at det er staten, der skal gå ind og flytte rundt på folk. Men nu er det staten, der har hævet folk til, som man så har placeret i de her bygninger, som ikke har fungeret særlig godt. Min frygt er lidt, øh, at når man fortynder det ud, altså, så bliver problemet bare andre steder. Altså, det er ligesom med de her gymnasieting hvor man vil flytte rundt på folk i forhold til, at nu må der ikke være så mange indvandrere på et gymnasium. Altså, de problemer, der, der så er, det er jo bare ikke nogen, der forsvinder, fordi de følger jo med folk. Så øh, jeg ved ikke helt, hvad jeg helst er til, at man koncentrerer problemerne et sted, eller, og så ved man, hvor det er, eller man, øh, man ligesom prøver at, at få tyndt det ud til alle mulige andre, der er, ikke nødvendigvis gider have noget med de ting at gøre. Men, men, men hvis man får tyndt problemet ud til andre steder, men man så siger, jamen så er der en, en lille smule flere mennesker, der kommer til at bo i Hvidovre, og en lille smule flere mennesker, der kommer til at bo i Brøndshøj, eller eller der har det sådan lidt, det giver bare, jeg synes ikke, jeg synes, prøv her jeg synes, der er så meget ved Nørrebro, som jeg ikke synes er særlig rart, og jeg har boet derude, og jeg synes, og jeg har virkelig prøvet at kigge på det med gode øjne, og, og jeg er også, jeg vil sige, jeg har været det mest øh, ja, multikulturelle menneske, jeg overhovedet har været i mit du liv, har jeg været der? Men det har været det, der har skubbet mig aller længst væk fra det. Er det ikke? Øh, altså. Jeg, det, jeg synes virkelig ikke, at det har gjort noget godt for noget som helst. Men noget, der har gjort noget godt for noget, Lars. Ved du, hvad det er? <coughs> Måske. Skal der donationer i vores øh, chat her. Smokes. <laughs> Holy smokes. Holy smokes. mass, Den gode gamle. Med et billede af et kæmpe traktorhjul. Øh, på sin skoler, mens Mads han sender 50 kroner Og skriver har lige ramt 300 kilo I dødløft Det skal fejres med en donation Det er faktisk ikke særlig mange mennesker Der kan dødløft 300 Det er ligesom Jeg vil sige Det er ligesom at ramme 200 bænk Det er sådan en ret stor milepæl Og dødløft 300 Det, det er fandme stærkt jeg har... Var det sumo jeg... Eller var det øh, almindelige stans Jeg har jeg, jeg hader dødløft og bænk Begge dele Skader altid Skader. det er de eneste to ting, jeg ikke må lave øh, for mig selv. Så bliver du nok ikke styrkeløfter, tænker jeg. Nej, det gør jeg ikke, heldigvis. Uh, WHO skriver, Carl Junger 100 kroner, er i fuld gang med at indføre en ny global pandemitraktat, som giver WHO total kontrol over medlemslandene under en pandemi. Må en EU her er en del af det projekt? Hashtag Brød og Cirkus. Rød hummer. Jeg, jeg ikke, har faktisk siddet øh, og set lidt om den traktat, som vi laver. Den er ikke bindende for landene som sådan, men der er jo bare det, at at landene de gør sådan stort set at WHO de har lyst til og der skal ske alligevel så selvom det ikke sådan er bindende bindende så så kan vi godt <coughs> forvente os noget rigtig skidt af den slags jeg har faktisk set lidt om det og også hørt et afsnit af The Tom Woods Show og andre hvor traktaten bliver sådan gennemgået Den er nok ikke færdig endnu og sådan noget, men det, det handler meget om kontrol og, og meget værre ting end vi har set indtil nu Ja, så, øh, så det, var, det var lidt det. Hvad har vi ellers i historien, eller? Jeg har øh, for... Jeg tror faktisk, det er et udmærket øh, lay til den her om Mette Frederiksen og hendes drømme om en øh, blandingsregering. Ja, for katten. Æh, fordi øh, Jacob Ellemann, han har været ude og øh, sige noget om, at forsvaret ikke er så god til at fastholde øh, soldater. Der er ikke mm. så mange, der gider arbejde, så er længe i forsvaret, de forsvinder øh, og gider ikke være der. Så der står her... Forsvaret kæmper med at fastholde unge soldater. 916 konstabler og 125 officerer forlod sidste år forsvaret. Det vi så talte for forsvarets personelstyrelse, ifølge Berlinske. Og så kommer den, den øh, meget overraskende ting, hvis man bare øh, tror, at Danmarks Liberale Parti faktisk er et liberalt parti, fordi Jakob Ellemann formand for Venstre, Danmarks Liberale Parti, som de ikke længere kalder sig selv for øh, med gode grund. Men, men deres, øh, deres, deres Facebook hedder det stadigvæk okay, hvis, det fordi det. de ikke okay. kunne få det. Fordi at når man har et eller andet antal øh, subscribers medlemmer eller offentlighed her på Facebook, så kan man ikke det. Nå, han siger, flere værnepligtige og længere værnepligt kan måske ændre på problemet. Jakob Ellemann, Danmarks Liberale Parti, hvis man spørger ham, om han er liberal, vil han sige ja. Så det han vil løse, Øh, de dårlige arbejdsvilkår øh, og, og medarbejderflugten i en af statens store organisationer på, det er bare at tvinge flere til at være der, og tvinge flere til at være der i længere tid. Da jeg læste det her, der tænkte jeg, som jeg tit tænker, at jeg bare var en del af The Truman Show, eller du ja. måske The Lars Andersen Show, hvor producenten af showet bare ser, hvor meget clown shit jeg vil finde mig i, fordi det giver jo ingen mening af en mand, der kalder sig selv frihedsvenlig bare vil tvinge nogle folk til at være et sted, hvor folk ikke har lyst til at være. Og så mener han tilsyneladende, at det er løsningen på, øh, på det her problem. Og Hvad siger han specifikt, at man skal tvinge folk? Eller er siger flere han... værnepligtige og længere værnepligt, det er pligt og pligt. Der er pligt i begge ord. Det betyder, at der ikke er nogen, der spørger nogen om lov. Jeg tænker, det kan jo godt være, at han... Det ved jeg jo ikke. Jeg kan ikke lide Jakob Ellemann. Jeg synes ikke, at han er en, han er en elendig leder. Men, han er... men det kan være, at han mener, at man skal gøre bedre vilkår det, det, altså, så skulle han have sagt det Han sagde, at øh, han godt vil bruge tvang i virkeligheden øh, til at ja. gøre det, og, og værnepligt er jo moderne slaveri. Og så øh, var jeg op og diskuterede med en på Twitter, Ach, der sagde, at, at jamen, de får jo løn værnepligtige, ja, så det kan jo ikke være løn. slaveri. Men altså, definitionen af slaveri er jo, at øh, man ikke kan øh, vælge et andet arbejde, at man ikke sådan mm. kan gå hjem og sådan noget, og slaverne på plantagerne i... I, øh, I Syden, i Amerika, øh, back in the day, de fik jo også løn, kan man sige. De fik jo, øh, de fik jo mad og Du, du går, di, går direkte dertil. <laughs> Jamen, det, det er... <laughs> lige det, det, lige lidt, det, så kommer der en, øh, en Auschwitz-reference også i øh, det <laughs> i det, øh, er slaver, det er slaveri. <laughs> Æ, det er en afart af slaveri, værnepligt. Æ, så det, den vej skal man ikke gå. Og en anden ting, jeg så øh, også har set i forhold til det her, og jeg har ikke nyheden foran mig, det er, at... Øh, han begyndte at tale om ligestilling, Jacob Ellemann. Nå. At han gerne vil have ligestillet mænd og kvinder i forsvaret. Og så tænkte jeg, nej, som den gode, liberale person Jacob Ellemann er, kan så, få lov til at bære så, så mener han jo nok, at øh, så ophæver vi skulle da værnepligten for mænd, sådan at mænd og kvinder så er ligestillet. Vi løser det altså med mere frihed. Men Lars, vidste du godt, at øh, det her, det er jo ikke øh, en normale ordentlig verden, det er klovneverdenen, vi er i, så det han selvfølgelig gerne ville, det var at gøre kvinder værnpligtige også. No. Kan fordi så lige, er der ligestilling. Giv kvinderne en ekstra råbejde i feltrationen eller sådan et eller andet. Nej, det, nej, nej. det handlede om også at indføre tvang for, for kvindekønnet. Ah, ja, Gode liberale Jacob Ellemann. Ja, det var egentlig, jeg tror det var mit layup til, at Mette Frederiksen, hun er ude og sige, at hun godt vil dele regeringskontorene med nogen. Jamen, det, og det er hun nemlig, og der er både, hun har både sagt det, og så er der kommet reaktioner, og reaktionerne er dårlige. Men vi kan jo tage den fra Demers Radio, fordi det er den mest der er ikke paywall. <løbne> det er, det er, det er de, det, og de er så neutrale. Eller den er Æ, Mette Frederiksen, klar til flere partier i regeringen. Statsministeren åbner for en regering henover midten efter næste valg. Hun, okay, det er så ikke, at hun åbner for en regering henover midten. Hun åbner for en mulighed for måske at lave en regering henover midten, men ja, ja, ja. det er Christine Kortsen, der ikke har nogen politiske overbevisninger eller tanker eller noget som helst. Der er hun som har bare at... ikke nogen tanker fuldstændig <løbne> hun, hun, hun Hun som er politisk korrespondent for Danmark. Hun sagde, at det må være til... Kommunalvalget eller, eller andet, hvor hun siger, at hun har ikke nogen politisk, over... altså hun er der, hun er fuldstændig neutral. Hun har ikke nogen. Hun bedre kan lide end andre. Det er, hold nu kæft. Selvfølgelig er, der. selvfølgelig har hun det. De mennesker der siger sådan, har bare en øh, en, en dårlig selvindsigt. Ja, det er det, sådan set det, det udspringer af. Det, det handler ikke om, at at hun ikke har nogen. Hvad fanden var det? Hun sagde også, hun sagde at, at hun ikke kunne gennemskue, at der skulle være nogen som helst politiske grunde til, at øh, justitsminister Nick Hækkerup, han gik af. Jamen, det var det bare, fordi han havde lyst til at arbejde med nogle øl i bryggeriforeningen. Ja, <laughs> der kunne var, ikke det andet under. Nej. Kom ja. det altså. Mette, hun siger, at nu er der mindre end et år til valg, og vi bekender os til en et parti Det er det, vi går til valg på og ønsker opbakning til. Men vi nu vil nu gerne åbne op for en diskussion af, at der kan være en bred regering. Det er meget reelt og også rigtigt at åbne den diskussion, så danskerne kan forholde sig til det, også i god tid inden et valg, siger hun. Øh, og i god tid valg der går jo, øh, der er jo masser. Jeg synes, fandme, jeg hører fra flere, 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 at det øh, potentielt er til, øh, at det måske allerede kan være til oktober. Ja, ja det bliver jo spændende at se. Øh, og øh, og, øh, og øh, du er politisk kommentator her i Ytterkyspligt, hvad tænker du er, øh, hvad, hvad fanden er formålet med at skulle lave sådan en øh, stor og samlet regering, hvor alle bare er enige med hinanden? Øh, jamen det er netop det, du, du siger næsten, det jeg øh, vil komme til at sige nu, fordi øh, jeg kommenterer jo ikke så meget på dagligdagspolitik. Altså sådan det daglige magtspil inde på Christiansborg, det rager mig egentlig en papband og en høstblomst. Det er basalt set ikke interessant. Det er sådan tendenser og principper, der er interessante. Men det, at hun gerne vil være i regeringen med oppositionen, viser jo bare, som du siger, at de jo alle sammen er enige. Hvis det var, der var en rigtig borgerlig opposition, altså hvis Venstre, det andet store øh, magtparti, rent faktisk var øh, liberalister, øh, konservative, øh, holdt de borgerlige faner højt, så ville Mette Frederiksen jo ikke drømme om at sige, at de her mennesker kunne godt være med i min regering. Men hun ved selvfølgelig godt, at de, øh, de punkter, som hun og Venstre er uenige på, er uendelig små. De, øh, hvis du tager øh, og fjerner navnene på, på sådan nogle øh, spørgeskemaer i forhold til, hvad socialdemokratiske og venstrepolitikere synes om samfundet generelt, så vil du faktisk nærmest ikke kunne se nogen øh, reelle forskel, så det viser bare, at øh, kammerateriet på Christiansborg er enormt stort, og at øh, og at de er enige, man kunne jo også se det her, da, da der blev, desværre blev stemt ja til at ophæve uh, forsvarsforbeholdet, man kunne nærmest se uh, Jacob Ellemann og Mette Frederiksen sådan stå og, og kamp omfavne hinanden, ja. uh, fordi de var så glade for, at EU fik mere magt, sådan at danske soldater kunne komme ned i en eller anden afrikansk ørken og fræse rundt øh, uden nogen som helst uh, sikkerhedspolitiske grunde til det andet end sandsynligvis at bare bevæbne, eller hvad hedder det? gør våbenindustrien endnu rigere. Øh, så det, at politikere på tværs af partier er meget enige med hinanden, også med den såkaldte opposition, det, det er noget, der skal få os alle sammen til at gyse og tænke, der er et eller andet helt vildt galt her. Fordi når alle magthæverne nærmest er enige med hinanden, jamen så, øh, så er vi ildestet. Hvad mm. er ikke alle, der er helt enige med Mette Frederiksen? hun siger, jeg synes, vi skal afsøge, om vi kan samarbejde endnu mere. Det lykkedes rigtig godt de seneste tre år, siger vi har i hvert fald en nysgerrighed på, du kan lige vi har i hvert fald en nysgerrighed på at afdække, om vi vil kunne lave en regering hen over den politiske midte. Venstre kalder det temmelig desperat. Enhedslistens uh, Mina Villersen, kalder det alvorligt bekymret. Og hos de radikale er man meget begejstret for ideen om en regering over midten. Øh, og, og så står der videre her, statsministeren understreger at det selvfølgelig vil kræve at man kan mødes om nogle ting rent politisk i et eventuelt samarbejde på tværs af blokkene det er jo det hele det, det, Christiansborg handler om regeringen øh, nå. det er klart at det der vil afgøre det er den rigtige politiske opbakning så det er sådan lidt at hvis I er enige med os så må I gerne være med i vores klub de er jo enige altså ja, politikere i Danmark med meget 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 få undtagelser på den ene og den anden fløj de er jo enige om de om grundpræmisserne äh, i, i i dansk politik altså der skal være en stor velfærdsstat øh, skatten skal være ekstremt høj der skal være rigtig mange reguleringer øh, staten skal bestemme hvad man må øh, man, man må ryge og øh, alle sådan nogle ting er man jo grundlæggende enige om og så har man nogle gange helt til at fremstille de der bitte små bisætninger, hvor man kan være en lille smule uenig som om at der er et reelt valg i dansk politik, og altså det er der jo ikke der er Nye borgerlige og liberale alliance sådan i store træk, de er også ret enige i at velfærdsstaten skal eksistere og, og skatten også skal være ret høj, og så er der øh, enhedslisten, der er øh, neokommunister og gerne vil øh, nationalisere. Øh, Store virksomheder, så man kan sige øh, til enhedslistens ros, hvis man kan kalde det det, at det er det eneste anderledes parti i Folketinget. Problemet er så bare, at de vil noget, der er endnu mere uhyggeligt og forfærdeligt, end alle de andre vil. Ja, jeg har sendt dig et link her, fordi Mette Frederiksen har været til at på, at det vogn blandt andet, lad os, os prøve at læse det op her, fordi jeg synes, ikke, der er meget, der er relevant. Men hun nævner det her med, at 9 ud af 10 aftaler bliver indgået enormt i vildt. Så øh, hun siger her, kære alle, i dag er det tre år siden, at Danmark fik et nyt flertal. Det har været en helt anden valgperiode end nogen af os havde forudset. Vi har været igennem de største kriser i flere årtier, de største kriser, og det er den her øh, lidt forøget influenza ting, det det, det du mener. Er, nej, men der er, og, er Ukraine for helvede. Altså øh, der, og øh, og abekopper, og øh, jeg ved snart ikke, altså, men ja. vi har håndteret dem med sammenhold og fællesskab. Og ja. Politikerne, når de holder sammen, skal vi andre være bange. Ja, lige præcis. Ikke mindst er det imponerende, hvor meget vi har nået. Flere end 300 aftaler er det blevet til. Aftaler, der gør Danmark grønnere, rigere og mere retfærdigt. Man kunne også <lødder> sige 300 nye lovgivninger. 300 nye ting, man ikke må. Der er flere, der har kaldt os magtfuldkommende. Faktisk var regeringen kun få dage gammel, da vi første gang blev kaldt for det. Siden da er den kritik og det ord blevet gentaget igen og igen. Men er det nu også rigtigt? Ni ud af 10 aftaler er indgået bredt i Folketinget hen over den politiske midte. Og hver eneste morgen, når en minister står op, så skal han eller hun ud og finde 90 mandater. Du kan jo sætte meget uh, korte sætninger. Det, det de er de virkelig gode til i Socialdemokratiet. Det er sådan lidt, det skal ligeskoren her. Ja, det har også været undersøgt, men hun taler bare til sin vælger. Der, 700, lad os bare sige, det trives bedst med korte sætninger. Som et, et parti regering, så må vi altid søge kompromis, og det har vi gjort. Det har krævet forhandlinger og samarbejde. Der er brug for en regering, der tør tage ansvar og træffe de nødvendige beslutninger. Særligt når vi står i usikre tider med store kriser. Derfor går vi også til valg på, at regeringen kan fortsætte med den klare ambition om, den klare ambition, at vi igen kan formidle et bredt samarbejde i Folketinget, som vi nu har gjort det i tre år. En regering, som kan skabe resultater. Få det til at ske. Og jeg vil sige, at de har jo fået tingene til at ske. Altså, de har det fået sige. tingene til at ske øh, ud over lovens grænser. Altså, de har de, mange ting til at ske. Og ja, som du siger, så er det ikke nødvendigvis godt at have sådan en handelssyge, hvor man bare skal gøre et eller andet. Øh, og man kan sige, meget kan man sige om, om blå og rød blok og sådan noget, men, men hvis, man skulle have, hvis man skulle tage en leder fra blå blok, som skulle få tingene til at ske, hvem fanden i helvede skulle det være? Søren Pape? Han får ikke en skid til at ske. Og øh, Jacob Ellemann, han er det eneste, han får til at ske. Er er talking panden, og han står og ser, prøver at se sej ud. Der er ingen, altså, ikke, ikke rigtigt. Der, altså. der, der er nogen, jeg har sympati med. Øh, altså, jeg, jeg har sympati med Alex Vandopslag, og jeg har også sympati med Pernille Vermund og Lars Borg Mathisen og sådan noget. Men de vil jo aldrig nogensinde komme til at skulle Præcis. <clears throat> fordi de kommer aldrig til at få tingene til at ske, fordi de er borgerlige mennesker, rimelig borgerlige mennesker i et socialdemokratisk land. Så de vil altid være mindretallet frinsen, tale til folk, sådan delvist til folk som os. Så de, de mennesker, som vi kan lide i politik, kommer aldrig til at få noget, der ligner reelt politisk magt. Det må man nok bare være så modig at erkende. Så går hun videre her. Jeg behøver ikke at tage det hele her, men øh, kan også være en regering hen over den politiske midte. Det vil jeg gerne åbne for en diskussion af, da Putin bragte krigen tilbage i Europa. Og det er sådan en... Ja, det ligger på det europæiske kontinent. Men det er jo... Og det er sådan... Men det er jo... Øh, men... Det er jo ikke en... De, altså... Hmm. Altså, det er meget... Man vil gerne... Nævne. Man vil gerne få det til at lyde, som om det er så ja, ja. tæt på som overhovedet muligt. Altså, det er... Øh, der lagde vi de sædvanlige uenigheder til side, sammen med Venstre, SF, Radikale Venstre og Konservative, blev vi enige om, den, om det nationale kompromis. Det er jeg stolt af. Og jeg er glad for at de andre partier vil være med til at tage ansvar. Det, hun øh, og det er sådan, ja, nej, vi behøver ikke at tage med det. Fuck det. Fuck det shit. Øh, hun ønsker os god øh, grundlovsdag, og jeg, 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 jeg skulle ikke tørre med. en. Det har lige været grundlovsdag, ja. Det var jo øh, i går, eller foregårs? I går? Ja, øh, det var også so farsdag, samme dag. Skud ud til fædre. Øh, Sofie Løde fra Venstre, hun siger, det virker ærligt talt temmelig desperat og lugter langt væk af kynisk, en kynisk statsminister, der forsøger at købe de radikale SF med ministerbiler mod at undgå alvorlige konsekvenser i slipstrømmen på min kommission. Hey, det, det er sgu meget rigtigt. Udmærket politisk analyse, faktisk. <laughs> ja, ja. Ja. Så, øh, så, det, kan man jo, øh, det kan man jo tænke over. Tænke om, hvad man vil. Æh, Christine Kortsen skriver med, men sandsynlighed for en bred regering hen over midten, efter det næste valg er ikke så stor. Ej, det bliver nok ikke en bred regering hen over midten. Det vil nok være en... Regeringen, hvis det skulle være over midten, så ville det være med. Få tal. Men nu må vi se ja. på det. Så øh, og vi kan også lige se på nogle superchats, Lars. Skal vi ikke gøre det? Det synes jeg, vi skal gøre. En af de her superchats er blandt andet en, der refererer til dig. Det er nemlig Mr. Nadals, der sender 20 kroner og hvorfor er du amerikansk statsborger Lars? Det er jeg heller ikke. Årh, for satan. Men grunden til, at folk tror det, det er, at øh, de har set en øh, amerikansk adresse. På nogle dokumenter, men det er jo ikke det samme, som at man er amerikansk statsborger. Setan. Satan Hippie sender 20 kroner og skriver, jeg vil have et abepas. Ja. Det kan også være, at øh, nogen laver det på Tornetværket, så man kan få abepasset uden at møde op til abepasskommissionen. Men det er det noget, der er overhovedet et problem med en af de der abekopper? Jeg ved det ikke rigtigt, men... Jeg, jeg så, så havde vi så... stadig hørt om de altså, det i medien. Jeg så det bare for æbepass. mig, at nu kommer der noget nyt, men jeg har faktisk en lille ting her lige om lidt, der øh, tyder på, at øh, de slet ikke har brug for abekopper. Men det kan vi tale om lidt. Bruno Petersen, tak for dine 9 kroner. Hvad er den lille ting, som uh, gør det? Den, den lille brug ting og... er, jeg ved ikke om du har hørt om den her ting, der hedder corona. Det var noget som uh, det er nogle noget mennesker. fra Mexico. <laughs> det noget, ja, som, uh, Mexico. Det var noget som Mexico. Skud af <laughs> kæft, kan du huske at vi havde dem? Det er mange år siden at... Ja, det er mange år siden. Ja. Men jeg har nemlig her øh, et, et givet i mig, da jeg læste det her inde hos Ekstrabladet, nemlig at sundhedsministeren, altså Magnus Heunicke, øh, kejseren her, Sundhedskejseren, ja. forventer nyt corona til efteråret. Nedslående melding fra Magnus Heunicke. Uh -uh. Det er et rigtig ærgerligt udspil at komme med, for ingen er os jo mere. Sådan siger sundhedsminister Magnus Heunicke til Sjællandske om det nye angreb, som han forventer, vi vil se til efteråret. Så øh, politikerne, de primer altså nu befolkningen til, at øh, der skulle godt nok godt kan komme lidt mere coronas ja, til efteråret. Ikke. Og øh, så altså, jeg tror ikke, at den her øh, er skudt helt tom. Jeg tror, at de vil forsøge igen med test, med vacciner, med, ja, hvem ved, forsamlingsforbud og den slags, øh, den slags gargelak, fordi, Ja Men tror du seriøst, at folk vil finde sig i det? Nej, det, det, jeg tror, de vil finde sig mindre i det, men jeg tror måske, de vil prøve alligevel i et eller andet omfang. Hvor, hvor, hvor stor en andel befinder sig i det? Jeg, jeg tænker, at, det, at alle jeg snakker med er så træt af det, og jeg, jeg, kan slet, jeg kan slet ikke se, at folk vil kunne, kunne holde det ud en gang mere, at man skal være altså. Jeg, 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 kan, jeg kan slet ikke se det for mig. Jeg synes simpelthen, at det virker som om, at nu, øh, nu går, det, går det okay for det, i meningsmåling, og der er ikke rigtig noget formål med at skulle lave restriktioner og nedlukninger og så videre igen. Der kommer og, jo øh, en influenza-sæson mere, altså der kommer luftvejs. Det gør der hver år. Ja, det, det gør, gør da værre der hvert år præcis, og, og, det er og, præcis. Men jeg kan ikke se, jeg kan, jeg kan simpelthen ikke se det for mig. Og det kan godt være, at, der, der, der gør det, men øh, men fuck, hvor vil det være at skyde sig selv i foden, fordi at nu skal vi snart til et valg, og folk kan sgu næsten ikke nu at glemme det så. Jeg det er senest til til, til, til til juni, starten af juni eller sådan noget til næste år. Aller, aller senest det må være. Jeg tror i hvert fald, at det valg, øh, hvis de vil prøve sådan noget her, så skal de lægge valget før det. Fordi de kan ikke ja, begynde at indføre okay. den slags ting igen, tror jeg. Og så komme godt af sted med det i et øh, valgresultat. Det tror jeg også lidt, de tænker på. Så øh, det vil da være meget belejligt for dem at have et valg inden øh, ja, luftvejsinfektionssæsonen den starter her til efteråret. Det tror jeg også er meget realistisk. Men jeg vil... Jeg tror simpelthen, folk vil være stik tøj. Jeg tror, at helt almindelige mennesker, der bare godt kan lide Mette Frederiksen og Røde Roser, jeg tror simpelthen også, de vil have fået nok. Jeg tror... Jeg tror at måske, du lidt undervurderer ja. den almindelige danskers uendelige Hvad er det? dumhed. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg håber, at, at folk har fået nok. Jeg vil i hvert fald... Ja, jeg gider i hvert fald. Bliver du en man in black, hvis det er, at jeg tror, vi må lave nogle angry men i stedet, et eller andet. Nå, men nu skal vi høre her. Vi har en masse historier nu, fordi vi har blandt andet den her, og den synes jeg er hyldende fucking morsom. Det her, det er... Det er, en er god overskrift øh, i hvert fald. Det her, det er en... Øh, jeg ved ikke, om du har øh, bidt mærke i, at Jeppe Brugs, han samtidig siger dumme ting. Og hvem er det nu, Jeppe Brugs? Han Han er fra øh, Socialdemokratiet. Ja, okay. Han Jamen har det en, grænse, en der er uh, spot on til gengæld. Ja. Je Je Jeppe Brugs, han uh, bliver jo presset lidt i forhold til det her med afgifter på tingene. Og nu skal vi prøve at læse <laughs> den her artikel, den er en lille smule sjov. Det er fra uh, Nationer. og det er meget sjældent, at vi tager nationen artikler op, men, men lige i det her tilfælde, der gør vi altså. Vi tager den fra toppen til bunden. Det er artikel Thomas Harder fra Nation. For stor fed fuckfinger. Skatteminister Jeppe Brugs mener, at lavere benzinpriser i en kort periode vil være godt. Alligevel vil han ikke sænke, øh, sænke dem på grund af klimaet. Det argument skaber debat. Klima. Selvom at alle vores nabolande gør noget og hjælper borgerne i en kort periode, så sker det ikke i lille bitte. Danmark, det er nemlig os, der skrevet hele klimakatastrofen. Det er fandme efterhånden, som at være øh, med en rigtig dårlig B-film. Øh, men skader sådan set også klimaet. Øh, bla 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 bla. Kort og lang er... Vi gider ikke læse det op, det kan jeg mærke nu. Men kort og lang er... <laughs> du, du, er ikke stor fan af nationen, når det kommer til stykket. <laughs> nej, nej, det er, jeg, hader nation. nationen. Øh, kort og lang er... Øh, Uh, Jeppe, uh, han siger, at hvis man sænker priserne, så vil folk jo komme til at køre med i bil, og det vil være dårligere for klimaet, så derfor så skal man selvfølgelig ikke sænke priserne. Og så er dilemmaet jo så, men hvad med to kroner? Så den går fra 18 eller 20 kroner til 16 eller 18 kroner i stedet. Det vil jo ikke gøre, at alle folk så siger, nu gider jeg ikke længere til offentlig transport, nu gider jeg ikke længere at køre tog, nu gider jeg ikke længere at køre i, i, i metro. Nu vil jeg køre i bil, fordi at nu koster benzinen kun 17 kroner. Det er jo overhovedet ikke det, det handler om. Så, så, uh, så det hele dilemmaet er her, han siger, jeg vil simpelthen ikke sætte de der afgifter ned eller fjerne det, som man i øvrigt har gjort i mange andre lande, hvis man nu skulle sammenligne med resten af Skandinavien ja. og Nordeuropa. Men øhm, og det er simpelthen for klimaets skyld. Det er simpelthen det vil være så skidt for klimaet, hvis, øh, hvis man får lov til at køre en bil til 16 kroner per liter Og, og, og lad os huske på, at det her argument, det er jo så stupidt, fordi det er, så stupid, fordi, øh, det er ikke særlig lang tid siden, at en en pris på 16 kroner literen var helt utænkeligt højt. Ja, ja. Og ja, vi rammer tydeligt om det, det Og stedet, hvis, vi, hvis altså. vi når ned på noget, der var utænkeligt højt for en måned siden, så mener han stadigvæk, at det er en for lav pris, fordi så skader det klimaet, når folk, de måske øh, kører lidt mere, end det gør, når, når benzinen snart koster 20. Det er sådan en... Øh, en altså, det, der er jo ikke nogen tvivl om, at grunden til, at de ikke vil sænke afgifterne, det er, at de er nogle grådige babianer, der vil flå borgerne i penge. De vil smide om sig med folks penge, øh, som var der ingen øh, i morgen. Og så bruger man selvfølgelig bare sådan et øh, et religiøst argument og siger, jamen det er klimaets skyld, vi dør jo alle sammen, hvis det er, at øh, vi kan køre til øh, rundt i landet til 15 kroner literen det er så gennemskueligt, det er så sindssygt, og han er bare en grådig bavian, når han står der og siger, at han ikke vil sætte afgifterne ned. er helt idiotisk. Der er jo så også kommet afgifter på, øh, på content til øh, streamingplatformene, så det er nu skal, nu skal man betale. Det tror jeg, vi snakkede om sidste gang. Jo, øh, og nu har Netflix reageret på det, og, og det øh, kort langt, er kort og langt, hvis ikke du lyttede med sidste gang. Fra nu af, så skal streamingplatformen betale en, en slags kulturbidrag, Øh, hvor de så kan få lov til at ansøge om at få halvdelen af bidraget tilbage, hvis de producerer dansk tv, og bliver valgt til det. Og, og hvad, og, og ja, som du lige sagde, formålet med det her show, det var jo at få dem til at producere mere dansk tv. Af kvalitet. Af kvalitet. Men hvad? Hvad skete der så? <laughs> så skete der jo det, at chokmelding, Netflix dropper danske film og serier. <laughs> og, øh, og det er, øh, har de deres gode ret til at, øh, at gøre. Øh, Netflix, de gider ikke det fieste der og, siger her, at vi gik ind til det med åbne øjne, og vi fik at vide, det ville være svært. Jeg er stadigvæk rigtig tilfreds med det, vi skulle tage den fra start af. Øh, vi behøver ikke det op. er Netflix trækker sig fra at lave dansk content. De lavede jo før, de lavede den der regnværet eller hvad den hed, hvor, det regner med, med syre eller sådan noget. De laver noget forskelligt indhold, og så smider de penge i, at danske Filmskaber, filmskabere, instruktører, producenter, skuespillere osv. kan få lov til at komme ud og lave noget content. <laughs> og, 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 Netflix laver content til alle mulige lande. Det ved man, hvis man har en VPN, eksempelvis fra strongvpn.com, som der er et link beskrivelsen til, så vi kan få nogle penge. Uh, måske, hvis man og I kan få noget op. privatliv. Og I kan få noget privatliv. Men hvis man bruger sin VPN, så kan man gå ind i Polen, og så kan man sige, nej, så, der skulle der polsk content. Netflix har lavet polske produktioner, de har lavet noget i Indien. Jeg har set noget indisk superheldig film det er fucking whack. Altså, øh, det er virkelig mærkeligt. De laver alle mulige forskellige produktioner, som er lokalt øh, til, til, til de forskellige lande. Og det har de også gjort i Danmark. Men det er slut nu, fordi at den danske stat har sagt, hey, I, tjener, <laughs> I tjener penge, og vi får jo moms af, af det, der, der sker. Og, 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 men vi vil faktisk gerne have en afgift. Den kan vi godt lide oveni. Og, og det har Netflix sagt, det gider vi ikke, det fisk. Så, men man kan jo undgå det. Hvis man vælger at prøve, så kan man jo sagtens finde, finde måde at undgå det på. det, med det her det. er et klasse eksempel på det, som økonomer kalder utilsigtede konsekvenser. Ja, simpelthen. Altså for eksempel. Nu bruger jeg et eksempel, som du måske ikke er helt enig med, men vi skal nok få det med på vognen. Hvad man... er det, mig gætte? Har det noget med en vanske at Nej, det har det ikke. Har det noget med bomuldsmarker? Nej, det har det ikke. Det har noget at gøre med, at øh, for eksempel, når man siger, at man ikke vil have øh, en plante, som folk ryger, så øh, er det samtidig det, man siger, det er jo ikke at man så også gerne vil have nogle bander, der skyder i gaderne. Men det er så det, man får. Så nogle gange, når man øh, prøver at designe, eller næsten altid, når politikerne prøver at designe samfundet fra toppen, rykke rundt med os alle sammen og vores ejendom, som bare vi små skakbrikker, så sker der bare ting, som de ikke havde forventet, og de ting, der så sker af utilsigtede konsekvenser, det er jo så nogen, der typisk kommer os borgere til skade, ikke politikerne. Ja, øh, altså, øh. Det, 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 der kommer til at være til skade her, det er instruktører, skuespillere, producenter, fucking runner, alle folk inden for filmindustrien, som ellers ville have haft nogle af de her Netflix-penge, der blev skudt ind i den danske filmbranche. Mm -hmm. øh, og det havde været fantastisk. Det har været fantastisk. Det kommer det ikke til at være længere, så det er noget at være lort. Men noget, som, øh, som der har været lidt sjovt, jeg synes, Lars, og det ved jeg ikke, om du er frisk på, inden vi hopper ind i en lavkagehuset historie, skal vi ikke lige tage og kigge på, hvad det nu egentlig er, LGBTQIA2+, egentlig står for? Er der ikke så mange øh, efterhånden valgmuligheder, at... Det skal vi prøve at gætte nu. Ja, jeg, jeg har... Jeg, okay, har okay, okay. Øh, jeg har, jeg, skal lige være, skal være sikker på, at jeg har hele... Åh, oh, der er sgu kommet flere, for helvede. Der er kommet flere bogstaver. Øh, der, nu er der to bogstaver mere. <laughs> Nej, fuck, der er faktisk rimelig mange. Okay, okay. Øh, L, Lars. Hvad står L for? De vigtigste med alle sammen. The lesbians. Og G? G. Ja, B? Bisexual. Ja, og T? Transsexual. Og, og Q? Queer? Hvad med Q nummer to? Uha, der, der er to Q'er nu. Ude Det, på jeg, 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 kan lige helt så sige her, at, lige nu, der, den jeg fandt frem til her, der er åbenbart mange forskellige. Den hedder IPS og IP2SAA. Okay, jeg, jeg, er, jeg er helt væk <laughs> på de, okay, uh, de sidste. Okay, så den første kur er ret i, det er queer. Anden Q, questioning. Uh, <laughs> så er der I'et. Intersektionel. Åh, ja, var sygt. Okay, ja, ja, godt gået. Ja, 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 det vidste jeg sgu ikke, at du Okay, uh, så er der uh, P'et. Der må jeg trække blankt. Panseksuel. Pan... Åh, det er sådan noget med, at jeg, jeg, jeg er seksuelt tiltrukket af alting. Altså også en koledåse. <laughs> hvad betyder, og, hvad øh, betyder interseksuel så? Og interseksualitet det er ja, det internet. der man man rangordner øh, man rangordner de forskellige øh, sådan tilstande i forhold til hvor fine de er. Øh, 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 ja, det er sådan man man er bedre man er et større og bedre offer hvis man både er øh, lesbisk og sort og handicappet og så altså, det flere bogstaver du rammer på bingopladen, ja, det er mere interseksuel, have det. Tror du. Du må prøve at slå det op lige om lidt, fordi jeg er da ikke helt sikker. Øhm Nå intersex Pensex Så er der 2S øh, 2S Altså et totalt S mm. Der er jeg også øh, Der er jeg sgu også nødt til at sige pas Two spirit Two spirit Det <laughs> er det ikke bare øh, Er der ikke en psykisk Diagnose for det Prøv at høre, Og det er ikke fordi vi skal sidde Og gøre fuldstændig grin med alt muligt Men det er da fucking weird Altså øh, prøv Der var en tid Hvor bøser var helt normalt helt almindelige mennesker, og nu er blevet til det her, det er meget flamboyant. Nå, men vi er da ikke færdige, vi har bogstaver nu jo. Two Spirit. Two Spirit, jeg slog det op, efter vi lavede podcast sidste gang, der sad jeg og tænkte, det er simpelthen utroligt med alle de der ting der, så søger jeg googlede af Two Spirit. Det er, hvis du identificerer dig med en indianer, eller du er indianer, men at du også i købet med det, identificerer dig med et dyr, det kunne være en indjørning. Så hvis du føler, ja, jeg er rimelig meget en indianer i dag, og jeg føler mig helt vildt meget som en indjørning, så er Two Spirit. Okay. <laughs> så, er der, det det første A. Det er ikke alkoholiker. <laughs> Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad en var det, udtaler, men adrogynos. Ja, and, and, Androgynos, det er sådan en, der er hverken er det ene eller det andet. Det er sådan, hvis man er, har et androgynt udseende, så er man sådan en, man kan ikke se, om det er en dreng eller pige. Og så den sidste, det er aseksuel. Aseksuel, okay. Det er dem, der hellere vil spise en ostemad, end de giver sex. <laughs> ja, det kan godt. Nå, men... Øh, Okay, så, så, så der, har været, øh, der har været alt muligt i forhold til alt det her øh, i, i lang tid, og der bliver hængt øh, store øh, regnbueplakater øh, på bygningerne, og virksomhederne vil gerne promovere det, at de er all for it. Undtagen at de store virksomheder, der også har øh, franchises i Mellemøsten, der er de ikke, så, altså, der ikke har har queer på. Month, eller som jeg så, jeg tror det var Justin Trudeau, som jeg følger inde på Instagram, prøv at gøre det, <coughs> skriv noget grimt til ham, hver gang han poster, Uh, der var det noget med at han sagde, ja, men nu skal vi snart til at uh, nu kommer vi ind i uh, i the queer season det er sådan nu er det ikke bare queer day eller week eller month nu vi sådan, vi, har, vi har måned jo ja, ja øh, øh, nu er det queer øh, øh, øh. season altså, ja, ja. det er så tre måneder prøv at høre de, nogle af de bedste mennesker jeg mødt i mit liv har været bøsser det er fint. helt, helt seriøst der er men... så mange skønne mennesker i verden som der ja, homoseksuelle ja, ja. men jeg synes at det er vi nærmer os sådan en, øh, det, altså nu snakker vi også om de der normist, normisterne, eller hvad fanden de hed, hvor at, at de normstormerne. Skulle, normstormerne, at de skulle undervise øh, øh, læger i, at de skulle være mere, øh. jeg sad og læste en artikel, jeg skulle næsten have gennem jeg sad og læste i går aftes om, om, øh, om et eller andet fucking medical journal, et eller andet øh, i USA, der havde lavet en artikel om, hvordan at man som læge skulle lige opdatere sig selv en gang. Så hvis du kommer ind, og der er en, der så siger, ja, ja sådan og sådan, og man så skal det vil sige, at du har øh, fået øh, klamydia. Nå, så kan det være, at lægen så siger, nå, men øh, har du haft øh, mange øh, seksuelle partnere Så siger du, nej, det har jeg som ikke. Så siger lægen, nå, men øh, har, har du en kone? Det må du ikke sige. Det må lægen ikke sige. Nu skal lægen sige, har du en partner, uden at spørge ind til, hvilket køn det er hvor er det sådan lidt? Ah, ja. men det er, jo, det er, jo, videnskab, det skal da vide <laughs> det er da ikke, Nå, men kort og langt er det meget, meget mærkeligt. De fleste virksomheder har gjort så meget umage med at være med på den her bølge, og hey, det er fedt, mangfoldighed, det er helt fint og sådan noget, men øh, nu, er, det, altså, nu, er det, nu er det begyndt at give bagslag. Folk er blevet trætte af LGBTQ A2, Det er A2 jo på A2. sin vis uh, vidunderligt nok. Reaktionen har nemlig været uh, rimelig, uh, rimelig skarp, fordi <laughs> at lavkagehuset har været ude, og så, uh, og det her, det er fuldstændig uprovokeret. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Er, er det, er det, er det gay, gay pride i dag? Eller i den her uge? Jeg ved det ikke. Den her måned. Håber den er april snart. Ja. Det slår flere politikere med undring, at lavgavehuset har følt sig kaldet til at indføre kønsneutralt bagværk. Nu hvor, hedder... Hvorfor skal politikere mene noget om det? Nå, okay. Politikere mener noget om alt muligt. Æ, nu hedder... Øh, øh, det kan være, du lige skal få den originale historie her. Bum. Og bum her, bum. Sådan der. Lavkagehuset ændrer navn på populært bagværk. Fremover skal det hedde en kageperson. Det kommer hverken til at hedde kagemand eller kagekonen, når lavkagehusets kunder i fremtiden skal bestille bagværk hos den festlige ære på nede. Bla, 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 bla. Øh, for os er det vigtigt, at vi afspejler samtiden og omfavner den mangfoldighed, der er i samfundet, siger konditorkædens marketingchef og om nogen har de da fået markedsføring Men hvor er det bare idiotisk Altså Jeg, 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 jeg kommer Nu jeg siger Det er ikke fordi jeg skal være på 100 års rent her men, men når jeg tænker på en neabold Så tænker jeg på At der er specifikke mennesker Som Lad os sige at, at Jeg går i tredje klasse Lad os sige det. Ja Det har jeg engang gjort Lad os sige at jeg gjorde det stadigvæk Så tager jeg Så er det min fødselsdag Og så tager jeg Neakys med øh, og, og så siger lægeren til mig Hey nej Ved du er?" Øh, der, øh, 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 Karoline, hun har mørk hud, og det kan være en ting, som man som kan sove hende, at man kalder det for nærkøst, så lad os kalde det for flødeboller. Hmm. Okay, Karoline, er noget, ja, hun synes ikke det er så fedt, at man kalder hende for øh, en nærbolle en eller nærkøst. Eller okay, det er noget, der er specifikt til den person i den situation, mm -hmm. hvor man så kan sige, jamen, så viser jeg hensyn, fordi jeg er flink og behagelig og sådan noget. Men i det her, hvornår fanden i helvede har der nogensinde været en mand, eller en kvinde eller en kage, der er blevet krænket over, at der findes en kage mand, en kage kone. Jeg tror det nærmest ikke tilfælde. Min teori er, og jeg tager garanteret måske det svære fejl. Det er, at det er lidt samme øh, strategi bag det her, som øh, bag øh, Niklas Nikolajsens øh, omdeling af 50'erne til den der øh, baråbning, der var i København Lukes. Øhm, hvor øh, han jo udmærket vidste altså Niklas, at hvis han kørte rundt i en stor åben Bentley øh, midt i København og smed 50'er til alle sider, så ville det kunne betale sig rent markedsføringsmæssigt, fordi de 100.000 eller 200.000, han forsøgte at kaste ud af bilen, inden politiet bad ham om at stoppe, det vil være bedre givet ud end at købe spalteplads i en avis eller lysreklamer eller et eller andet. Så jeg kunne forestille mig måske, og jeg tager igen garanteret fejl, fordi at de... Øh, de verden er en mere skør end man tror. Så jeg kunne tro at øh, de bare vidste at det ville bringe en en avisartikel det her. Men hvis jeg skulle satse min penge på det, så ville jeg faktisk tro at de mente det 100%. Jeg jeg tror også og jeg ved at i vores chat her bliver der skrevet meget at det er øh, det verden øh, at det er PR, at det er dårlige PR, men det er PR, det er PR, det er PR, det er PR, PR. gratis reklame til dem. Det er æder med mig dårlig reklame, fordi at altså ja, nå, men vi kan jo tage nogle af reaktionerne her. Blandt andet så har mig Mercado af alle mennesker. Mig retardo. Hun ja. har uh, været indersavn, skrevet skrev, inden forsinket sengt april snart. Nu skal det hedde k-person i stedet for kagemand eller kagekone. Findes der virkelig nogen i det her land, der bliver krænket, når de køber en kagekone? Nej, det er der ikke nogen. Ja, måske er der fem Jeg mennesker, der bliver krænket, men der må der være de noget mere, der, øh, der, der ikke bliver krænket. Øhm, så har vi øh, løsgænger fra DF, Christian Skiby, som Hans Christian Skiby, som der ikke er nogen, der kender, men han siger, at det er dyrket idioti. Øh, der er... manden, der er fra et parti, der har født ideen om, at en, en plastikdukke forformet på en forkert måde skal udløse to år i fængsel til folk. Okay. Vi kan også tage Christian Tholsen Dahl. Han siger, har du måske har du prøvet at bestille en kagemand, eller kan vildt så diskriminerende? Du så måske har været nej Kom med ind i fremtiden, hvor vi helt har opløst de biologiske forudsætninger mænd, og kvinde helt ærligt, skulle vi ikke tage så større problemer? Jo, vi skulle tage så større problemer. Jeg synes, det er helt idiotisk. Hold kæft, hvor er det tåbeligt. Altså, hvem i al verden krænker det, at det er en, en kagemand eller en kagekone? Det, det, altså, kan du huske dengang, man fjernede de der... Øh, Ja, jeg skulle til at sige det lige præcis. Ja, jamen, Mind det connection. Er, det var helt sindssygt. Der blev folk også skide sure, og de endte med at trække det tilbage, og så siger man, okay, men, så har vi de der fucking øh, skiberspiber der. Ja. Øhm, jeg tror, der altså helt bagvedlig, jeg tror, der stikker flere ting og flere kyniske ting under alle de her, altså her var og sådan noget. Jeg har også lige siddet, jeg har ikke set filmene endnu, men jeg har set trailers for det, og anmeldelser af filmen. Matt Walsh, kender du ham? Det gør nok ikke. Han er en del af Daily Wire, altså det er um, Shapiros, uh, hvad hedder han? Ben Shapiro. Ben Shapiro, ja, Benjamin Shapiro. Um, um, show der, um, organisation, han har lavet en dokumentar, der hedder What is a Woman? Mm. Altså hvor han prøver at spørge folk fra det der stærkt venstreorienterede queer-miljø, der også har politisk magt og får politisk magt, spørger dem, hvordan definerer I en kvinde? Og han kan simpelthen ikke få dem til at sige, hvordan, hvad en kvinde er. så noget med at sige om, men det er, en, øhm, det er en person med kvindelige kønsorganer og kvindelige kromosomer. Det kan han ikke få dem til at sige. Og jeg tror, at det der basalt set stikker under, det er, at det er en fordel for venstrefløjen og generelt folk, der vil have magt, at opløse alle definitioner af ting, sådan at man... Man kan mene alt om alt, og alting kan være alting, fordi så er der ikke nogen principper, der binder en, så er der ikke sådan, altså hvis man, så kan man, rundtøst, indre, det, du siger. så kan man indrette samfundet på hvilken som helst måde man vil, fordi der er ikke noget, der er sandt, der er ikke noget, der er falsk, der er ikke noget, der er årsag, der er ikke noget, der er virkning, så hvis man opløser alt fornuft og al logik, så er det nemmere for en at overtage magten det er lidt ligesom øh, nu jeg bare af Anders ja, Fogh det er lidt ligesom øh, Anders Fogh der engang sagde at øh, jeg tror det var ham der sagde at ideologi er noget lort og der, og der er mange politikere der sådan ikke bekender sig til nogen særlig ideologi i hvert fald ikke at de selv vil være ved og det er lidt noget øh, på samme måde som det venstrefløjen gør det er hvis man ikke binder sig selv til nogen som helst former for principper, så kan man alt, alt er muligt. Vi kan, vi kan lave øh, venstreorienterede politikker, vi kan lave højreorienterede politikker, vi kan gøre lige, hvad vi vil, hvis vi ikke siger, at der er nogle bagvedlæggende øh, grunde og principper til det, vi gør. Så det er i magthavers interesse ikke at kunne definere ting og ikke have nogen specifik ideologi andet end bare, at man gerne vil have magten. Det tror jeg er basalt til det, der sådan stikker helt under alt det her vrøvl. Jeg kom på et tidspunkt op i en diskussion med en ung kvinde om, at øh, hun synes, at jeg var... Jeg ved ikke engang, hvad termet er for det. Men jeg sagde, at jeg har aldrig nogensinde øh, øh, mødt en asiatisk kvinde, som jeg synes var tiltrækkende. Og så synes hun jo, det var et, om det var racistisk eller sexistisk eller et eller andet istisk. Hvor at, det kan da være, at der er en eller anden dag en, der banker på døren og så siger, hey, du ved, jeg er fra sådan og sådan, og synes du, jeg er lækker, hvor jeg siger, ved du hvad? det synes jeg faktisk, du er. Men for mig, sådan med at være forskellige skønhedsidealer, jeg synes ikke, at tykke mennesker er særlig attraktive. Åh, oh, krænkende ting at sige, men prøv at høre her. Det er jo min eget valg, hvem jeg har lyst til at skulle være i, et, i en relation med. Og mm. for mig, jeg løber jeg nu har jeg så lige spist en øh, pizza sandwich men øh, det var fordi alt andet var lukket men jeg spiser relativt sundt øh, jeg, jeg, øh, og for mig ville det være et stort mismatch hvis det var en der var sådan en øh, stor stor kvinde der var sådan at jeg søger bare en feeder Jeg har bare vildt meget brug for at du kan fodre mig på min stream hvor det sådan lidt der er nogen der vil synes du er det fedeste i hele verden not me jeg, jeg synes helt almindelige ja. sund og fornuftige kvinder der øh, måske er almindelig bygget jeg vil ikke have noget imod, hvis du var nogen, der var lavere end mig selv. Øhm, og, du lyder ja. som et forfærdeligt menneske. Og det er cirka sådan, sådan, det er. Og så, ja, og så har jeg været i øh, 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 kærester med nogen, der har, har haft øh, øh, meget mørkt hår, og nogen, der har haft mindre mørkt hår. Og, men det er jo ikke, fordi jeg så er racist eller sexistisk. det er bare sådan lidt, vi har nogle forskellige præferencer. Men nu er vi lige pludselig kommet ind i en verden, hvor det er sådan lidt, hvis ikke du mener, det, det hele er det rigtige, så er det sådan lidt, men det hele er jo ikke det rigtige. Altså, der var engang en pige, der syntes, jeg var sød. Jeg syntes, hun havde mandehænder. Det var et problem for mig, hun havde kæmpe grydelapper. Det lignede virkelig sådan en, en tømmer. Store, store pølse. Du kunne ikke lige forestille dig, der... Nej, der er sgu ikke være altså. og, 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 så kan man sige, ej, hvor er du ikke Alexander? Ja, men jeg, jeg synes ikke, at store mandehænder er, er noget, der, der tiltaler mig. Slet ikke faktisk, ikke spor. Så... Øhm Ja, hvad fanden kan man sige til det, udover at vi fortsætter festen inde på patreon.com-ydringsblik lige om et øjeblik. Men det er ikke før, at vi har læst vores øh, seneste donationer op her, nemlig fra god gamle Nyby, skud til Nyborg, tak, Nyby, tak for de 89 kroner. Og så øh, og så øh, og så, øh, og så, øh, og så fortsætter vi inde på patreon.com-ydringsblik, hvis man kunne tænke sig at støtte op om den her podcast, som øh, koster 40 kroner om måneden, så kan man med i den klub som er en eksklusiv klub. Vi kalder det for Ytringseliten. Det gjorde vi en gang. Det gør vi nogle gange. Samtidig gør vi det. Men du kan være med i Ytringseliten. Vi kalder det for Ytringseliten i aften. Og det er inde på Patreon, der kommer skrøst og Synes du, folk burde skrive sig op? Jeg synes i den grad, at man burde skrive sig op. Og det koster nærmest ingenting. Inflationen har jo spist det hele op, så det er en gratis omgang. Det kunne være, at vi på et tidspunkt skulle sætte prisen op til det. Det kunne være. Det faktisk være, at vi skulle gøre det. Det kunne være faktisk, ja. Men øh, det gør jeg ikke lige nu, men du kan i hvert fald nå at skrive det op. Til Patreon.com. Og, og øh, uanset hvad, så tak fordi du har lyttet med. Og om du har sendt donationer, eller om du har trykket like, eller hvad du har gjort, så husk at abonnere til kanalen. Vi har ikke særlig mange abonnenter. Den går virkelig langsomt. Jeg ved ikke, hvorfor det går så langsomt. Men det vil være nice, hvis du har lyst til at abonnere. Vi ses på gensyn. Hej hej.